Jamen, jeg hedder Camilla Skjødt og har startet eller stiftet Skjødt Forlag og er klar til at udgive min første bog. Som nystartet iværksætter er Camilla Skjødt travlt beskæftiget med at promovere hendes første udgivelse. En oversættelse af bogen Mit livs film af den chilenske forfatter og filminstruktør Alberto Fugget. 31-årige Camilla Skjødt er kendt med spansk og litteraturvidenskab og bor i en lille lejlighed i Odense, der også rummer hendes konsulent og forlagsvirksomhed. I sin bestræbelse for at finansiere opstarten af selvstændig virksomhed, har hun søgt adskillige fonde, sponsorer og solgt sin faste ejendom. Ideen stammer fra hendes studietid på Syddansk Universitet, hvor hun undrede sig over, at der ikke var nogen, der havde oversat Alberto Fugets værker til dansk, da han er meget banebrydende inden for den latinamerikanske litteratur. Så det måtte jo prøves, men der er mange overvejelser. Som iværksætter må man vende sig til at have mange forskellige kasketter på, og der er mange ting, man må klare selv. Udover selve oversættelsen, kontakter til den rette sælger, kontakt til trykkeriet, markedsføring, grafisk design, regnskaber og økonomi, fundraising og møder med de rigtige medier og folk. Det handler om at opbygge sig et godt netværk. Camilla arbejder i øjeblikket på at promovere sin nye udgivelse og synliggøre, hvad hun ellers kan tilbyde i sin virksomhed. Det har hun blandt andet gjort ved lancering af bogen i biografer i både Odense, Aarhus og København. En bevilling fra Kunstrådet gjorde det muligt at finansiere, at Alberto Fugget kom til Danmark. I Odense var der pressekonference om eftermiddagen, hvor blandt andet Fyns Stiftstidende, DR og mange andre medier dukkede op for at få et interview og et par billeder. Alberto også er filminstruktør, så om aftenen var der fremvisning af to af hans film. So please welcome Mr. Alberto Fugget. It's true that it's my book, but it's her first book of her long new forlag, or forlag, which is her publishing house, which is starting, and I really trusted her a lot, and working like crazy, and I couldn't say no to come here. Efter filmen kunne man få en snak og købe en bog signeret af både Alberto Fugget og Camilla Skjødt. Det har taget Camilla et halvt år for bogen på gaden. Spændingen og presset er stort, for hvordan bliver den modtaget af publikum, og hvordan anmelder pressen den? Altså, jeg har ikke fået nogen anmeldelser. Nej, det har jeg ikke, men der har været lokal presse her i dag. Selvom anmelderne har været søde ved hende, og alt er gået godt, skal hun stadig holde dampen oppe. For det kræver sit at udgive en bog, der helst skulle kunne betale et halvt års løn. Men helt galt er det ikke gået, for til november udkommer Camilla med sin anden oversættelse.